Knud, vil du høre, det er brudevalsen. Kom så, brudepar. Så skal I ind og danse. Ej, er du tosset. Åh, Knud. Hele mit liv har jeg drømt om at komme til at danse brudevalsen. Og nu sker det. Tillader fruen. Kom så, skat. Hvor bliver børnene i grunden af? Her har man flottet sig med smørbrød og øl og snaps og det hele. Og så kommer de ikke. Hør, det er jo brudevalsen, de spiller. Du ved, hvem de spiller den for. Ja, det vil jeg. Det vil jeg altså, vil jeg se. Hvad? Raller du nu også?